har fået Audi nummer 857 i højre. Jon Reinstar i 90 Quattro, som jo fik udfyret fuldstændig for Milan for et øjeblik siden. Han har fået en Ungar i venstre spor. Nummer 830. Jeg ved ikke, hvem det er, men det er i hvert fald ungarske nummerplader. Og Lars Husballe her, han kørte jo en super fed tid på 59 for et øjeblik siden, så han er altså i form. Så alt andet lige, så skal der mere end en cyklon på banen, for at det her ikke bliver Lars Husballes race. Ja, og meget kan man sige, men det har jo også været den hurtigste tid. Det har været den totalt hurtigste tid, 59, og det bør Christian Rickards ikke kunne gøre noget ved. Han kom jo også videre på dispensationerne, så må sige. Nej, det passer ikke. Han havde en tredjeplads. Han havde resideret lidt der og tænkte, at jeg skulle alligevel ikke gøre en skid ved, så jeg venter. Men se lige tiden der! René har jo altså kørt rigtig flot og stabilt her ved hele arrangementet. Hans flotte signalrøde BMW har kørt fuldstændig upåklageligt, og det har han også selv. Og der må man sige, at Lars Husballe i indgående venstre spor har været lidt af en joker. Vi har ikke set ham før, og pludselig dukker han op i monstret her, som ganske vist er monteret med 4 gange sliks. Det selvfølgelig antyder et og andet, men ikke desto mindre så fyrer han fuldstændig for vildt op i Mitsubishi'en her. Kører 3 hits i går i kvalificeringen og slapper derefter af, og så kører det et enkelt i dag, bare lige for at sætte det hele på plads, og så sætter han i øvrigt den absolut hurtigste tid her i en af finalerne. Fantastisk kørt, og her er de så klar, der går start! Men det er Lars Husballe, der kører i mål, og igen en super tid her, 9.53. Og så har vi altså nummer 520 i højre spor, der er vi altså klar. Det er Jens Husballe, som er indehaver af dagens hurtigste tid, nemlig 75, undskyld, han er ikke helt hurtigst, men han er i hvert fald uden sidestykke klassens hurtigste tid. Og anden hurtigste tid generelt. Anden hurtigste tid generelt, ja. Her er vi altså nede og tale under 10 sekunder. Men en plads over 10 sekunder faktisk. Og Torben Nielsen. Lars Husballe. Og han er simpelthen kastet ind i det her i år, og den skulle have hele armen, og han har Jens Husballe, der er ikke noget med Jens Husballe her. Og Jens kan sikkert, at Jens har stik for alle 4 hjul. Der er i hvert fald ikke tvivl om, at den store Chevrolet højre bane, som den sig i hele 3 klasser, han ikke har noget at kunne gøre ved siden af Hansson her. Omkring 9,5 sekund i sin top-tunede, super professionelle Mitsubishi Evo 9, men da han kørte sidste gang, der trak bilen altså en lille smule til højre, og det gjorde, at han måtte lige slippe gassen et splitsekund for at samle bilen op, og det gav altså en tid, som røg over 10 sekunder, og det kan Lars ikke være tilfreds med, efter at han har lavet tider nede omkring 9,60. Og her kniver det for ham med at få varme i dækkene.
har altså kørt fuldstændig suveræne tider, men han sprang over meget af træningen og kørte ikke alle heats i går. Det kan være, det er det, der kommer til at slå til ham nu, hvor han så måske mangler lidt rutine i at angribe både bil og bane. I venstre spor skal vi da lige nævne, at har vi en ny super, som jeg desværre ikke ved så meget mere om. Der fik han en god start. Der var fuldstændig styr på bilen. Den kører som en raket derudad. Bilen er fuldstændig lige 99. 99, mine damer og herrer. Lars Husballe på banen i første heat, og han skal køre mod Torben Nielsen. Han kommer her, og det var som sagt Lars Husballe, der kom så sejret allerede i første heat, hvor han placerede sin fuldstændig nybyggede Mitsubishi Lancer Evo 9. Præcis der, hvor den skulle være i første heat, satte han bare suverænt den bedste tid. Og siden da har han faktisk kæmpet en lille smule med bilen, og han har kun lejlighedsvis været under 10 sekunder, selvom det var en super tid på 9.63, han satte i første heat. Det virker simpelthen som om, han er blevet en lille smule nervøs, jo længere frem han er nået, og han har faktisk ikke kørt så mange heats i højre spor, det var 517. Hurtigste biler fra de enkelte klasser kører mod hinanden, og det skal blive spændende at se, hvordan det ser ud, når vi skal i venstre spor er det Lars Husballe i hans Mitsubishi Evo 9, som for et øjeblik siden satte den suveræn hurtigste tid her på banen uden sidestykke i sit semifinale heat, og nu gælder det så finalen, hvor han er ude og køre imod nummer 506, og det er selvfølgelig Jack Kryle. Her nu i hvert fald set mine penge på Mitsubishi, der lige tager over 2 sekunder hurtigere. Det har han i hvert fald præsteret tidligere, så Mitsubishi her nærmest kører det her som en walkover. Men lad os nu se, han har haft problemer med at styre den tidligere, hvor han kører sidelæns og må tage bilen op i øjeblikket en fuld speed. Så det kan jo være, at det er Kryles chance. Og så har vi den. Ja, men det er også lige meget, for selvom han 20 starter, så kommer Lars Husballe først alligevel. Ja, det gør han, og det gør han med tid. De er 60 ved dem, og jeg er 9. Ja, så har vi Jesper Kryer i golf i venstre bane, og han har en forløb placering i klassen som 2. Jack Kryle fyrer den der Nissan af. Den ligger fuldstændig flat. 11 år. Jack Kryle er legnet op i højre side med sin Nissan Sunny, og Jesper Kryer i venstre side i sin Folkevogn Golf. Kryer-kyl. Kom så. Og det Jesper Kryer kører ind til side. det var da så til gengæld ærgerligt. 11.53 laver Jack Kryle, og det er faktisk hans hurtigste tid. Mens Jesper Kryer ikke rigtig kunne gøre noget med det. 30 i sin Manta og 58 penge til Wobblen i højre spor. Og så skifter vi klasse. Vi går fra fremmestrækker med turbo til firehjulstrækker. Og med firehjulstrækkerne er et spil, når man ikke er med og uden trykladning. Og Christian Rikard i golf og også. Ja, Christian Rikard.